op i Hjørring, der har de fået nyt stadion. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Det hedder Bredbånd Nord Arena. Det er et godt navn. Det er fandme ikke et dumt navn. Og på Bredbånd Nord Arena, der spiller Fortuna Hjørring. Nej. Og det er jo et hold, vi holder meget med her i programmet, fordi vi er vel officielt venskabsprogram med Fortuna Hjørring. Er det rigtigt? Prøv at høre, her er hele holdet i natholdstrøjer, de selv har lavet for et år tilbage. Og det hele kom så af, vi startede med at vise et klip med en spiller derfra, der hedder Sisi Igbo. Hun sidder lige derinde i midten her, og Sisi Igbo, hun fejrer, vi kender hende. Her er hun, prøv at se her. Hvad hedder det? I skal til fest. Vi skal have fest hele natten. Præcis, det er et gammelt kært klip af natholdet, ikke? Nu har de jo fået det her nye stadion, Bredbånd Nord Arena, altså hjemmebane for blandt andet Fortuna Hjørring. Og nu skal du holde godt fast. Jeg holder fast. Stadionet indeholder en hovedtribune med sponsor lounges og mere end 500 overdækkede sædepladser. Oh. De har også en tribune med plads til ca. 1500 mennesker. Altså, ja. Spørgsmålet er nu, hvor mange tilskuere tror du, det trækker til en topkamp mellem Brøndby, eller undskyld, så Fortuna Hjørring og Brøndby? Det er de to største hold i dansk kvindefodbold. Her er lige track recorden over Fortuna Hjørring vandt sidste år. Der stod der Brøndby, Fortuna Hjørring, Fortuna og sådan noget. Shit. Topkamp på fucking Bredbånd Nord Arena. Og er det åbent? Er det stadion, at bliver jomfrudommen taget på stadion der, eller er det kørt ind? Det var den 22. august. Jeg skal ikke kunne sige, om det har været den officielle åbning. Der er fuldt hus. Selvfølgelig er der det. Jamen lad os prøve at se, om du er ret. Og så skal vi på fodboldbanen i Hjørring, hvor Fortuna i dag tog imod rivalerne fra Brøndby. Foran 75 tilskuere på det nye stadion lykkedes det kvinderne fra Fortuna at få sæsonens første sejr i 3F-ligaen. Ja, 75 kunne det så blive til, ikke? Ja. Og det skal vi gøre noget ved her på. Men sagde hun ikke 75 betalende, så det er muligt, der er nogle gratister. Nå, det er simpelthen det. Der har været 2.750 gratister. Som stod om bagved. Ja, præcis. Og 75. Okay. Jeg ved, at de har sat billetprisen lidt højt, jo. Ja. Jeg vil meget gerne som uofficiel ambassadør for Fortuna Hjørrings kvindehold opfordre alle til at komme på Bredbånd Nord Arena. Ja. Søndag den 11. oktober kl. 19, hvor vi møder Skovbakken. Oh. Og ikke mindst også søndag den 18. oktober. Klokken 14, hvor at vi, Fortuna Hjørring, møder Brøndby. Jeg vil selv være til stede på stadion den dag for at supporte kvinderne. Er det også på Bredbånd Nord Stadion? Det kan jeg love dig, for alt foregår på Bredbånd Nord Stadion. Yeah. Man kan ikke komme der for tit.